Hej og velkommen. Det er tid til kastanjesjov. Hej og velkommen. Kan I også lide kastanjer ligesom os? Yeah. Fordi vi bruger mange kastanjer, og noget af det, vi synes er sjovt at lave, det er de her slanger her. Så nu vil jeg vise jer en sjov enkel måde at lave kastanjeslange på. Så er vi klar. Efter I har fundet alle jeres mega mange kastanjer, de friske er helt klart de bedste, så er det færdigt med en boremaskine. Man kan også bare prikke hul i dem. Jeg synes, det er nemmest med den her. Og jeg bruger en klods til lige at stille ned i. Du kan bruge, hvad du vil. Jeg har købt nogle stoppenåle, som er nogle store, tykke nåle. Du kan også bruge ståltråd. En saks, perler, det er selvfølgelig også frelsefrit, så bliver de bare ekstra flotte. Og så noget garn i valgfri farve. Og så skal vi i gang med at lave kastanjekæder. Nu er vi klar. Ja. Vi har lige startet med at tage en snor. Kan du finde en perle? Ja. Find en perle, bare. Fordi så sætter vi lige en perle i bunden. Jeg er tak, jeg Og så begynder jeg ellers. Sæt den, ja, den skal ned, for så skal jeg finde knude på den. Perlerne er jo valgfri, men altså, det er helt klart en god idé at putte en perle på i bunden. Den her. Ja, men så sæt den på snoren. Ej, mor er en akimokke. Og så begynder jeg at bruge. Jeg har også set nogen bruge sådan en dåse sodavand, som ligger deromme på hullet. Jeg fandt ud af, at det var rigtig nemt med den der lille klods. Det var bare en klods, jeg havde ude i skuret. Ja, kan du holde her? Nu begynder jeg at bruge. Det jeg gør, det er, når jeg har den her, så ligger jeg simpelthen en kastanje her og holder fast. Og så bruger jeg ellers bare. Og fjerner lige det værste af det der snask der. Og så er den ellers klar til at komme på. Værsgo. Er de fine? Er din færdig, Hanne? Så giver du mig din. Jeg vil godt prøve at gøre det. Fordi det jeg gør, det er så, når de sådan synes, de er færdig, så plejer jeg at lægge det dobbelt her, snoren. Og så binder jeg lige en lille knude her, for så kommer der en lykke. Fordi så kan man hænge den op. Man kunne selvfølgelig også have brugt noget tynd elastiksnor, for så kunne man lave en halskæde. Det kunne man også have gjort. Så kan man lige klippe det sidste fra her. Men nu har man simpelthen en flot perleslange. Er de fine? Hvad synes I selv? Bliver de flotte, når man putter perler på? Ja. Den er sej. Det klør lidt, fordi den der er noget stikker med. Prøv nu lige at se. De har begge to lavet to. Og den ene her er faktisk nemmest den her. Prøv at se, man kan gøre det, man ligesom tager
og sætter perler i hver anden her. Eller som her, at man kun puller perler på i start og slut. Der er jo simpelthen et hav af muligheder. Baller sammen. Og det er kun fantasien, der sætter grænser. Og jeg ved lige meget hvad, så bliver de bare smukke og hængende i vindueskarmen og sådan noget. Tak fordi I så med. Heldigvis et like, abonner på kanalen, og så ses vi næste gang.